inversionsøvelse med elastik er en rigtig god øvelse til underbenet og især til bedre posterior, som tit er involveret i forbindelse med sådan noget som skinnebensbetændelse, som man kalder det. Så man gør, laver øvelsen ved at sætte en elastik fastgjort til siden af kroppen, og sætte den omkring, lige omkring bunden af storetåen. Bevæge sig lidt væk ud til siden og lidt bagud, så trækretningen bliver god. Sørg for, at knæet hele tiden peger lige opad og hoften ikke roterer. Og så laver man en halv cirkelform bevægelse udad og indad. Udad og indad. Sådan en halvcirkelformet bevægelse med storetåen. Jeg trækker storetåen op mod næsen her i slutningen. Halvcirkelform. Storetåen op mod næsen. Og lige eventuelt hold en lille pause i slutpositionen her. Du kan gerne mærke en god mængde udtrætning og eventuelt mælkesyre omkring indersiden af skinnebenet.